Det er fint. Hvad kan jeg hjælpe med? Det er Kirsten Henriksen fra nummer 14. Det er lyset på mit badevas, det virker ikke. Jeg vil spørge, om du ikke vil være sød og komme og reparere det. Jeg skal jo i bad. Var det ikke det, vi talte om i sidste uge, Kirsten? Er du sikker på, at det ikke virker? Ja, for pokker. Jeg har lige prøvet 50 gange. Det virker simpelthen ikke. Okay, ved du hvad? Jeg kommer lige op forbi og kigger på det. Ik? Godt, tak for det. Jamen, det var det så lidt. Goddag. Hej, Kirsten. Vi skal se på lyset på badeværelset. Ja, kom ind. Må jeg komme kom ind? Tak. Tak skal du have. Ja, lad os se på det, Kirsten. Det virker jo fint. Det forstår jeg simpelthen ikke. Altså, det har jeg prøvet for 5 minutter siden, der virker det ikke. Det er virkelig mærkeligt. Jeg får en idé, Kirsten. Jeg prøver lige at slukke lyset igen. Prøv lige at vise mig, hvordan det var, du gjorde, da du tændte det. Det virker ikke. Nu ved jeg, hvad der er gået galt, Kirsten. Prøv lige at trykke på den anden kontakt, den øverste. Den øverste der, ja. Nu virker det. Ja. Det er fordi, der er 2 kontakter, og du bare kommer til at trykke på den forkerte. Nå. Hvis du trykker på den øverste kontakt, så, ja, så virker lyset jo. Nå, det var da fint. Tak. Ved du hvad? Jeg får en idé, Kirsten, som jeg tror kan hjælpe dig. Så. Så bliver du aldrig i tvivl mere, Kirsten. Næh, tak. Værsgo. Tusind tak. Ja, så kan du komme i bad. Ja, det var dejligt. Tak. Tak for det. Vi ses. Når du møder et menneske med demens, er det vigtigt at tale roligt, tydeligt og bruge korte sætninger. Vær smilende og imødekommende, også i kropssproget. Bevar øjenkontakten og sørg for, at personen hele tiden føler sig inddraget i samtalen. Lyt og spørg ind til problemet. Løsningen er ofte enkel. Tak fordi du hjælper et menneske med demens.